4 nye Hobbit-hytter skal gøre det lidt sjovere at opholde sig på Hundested Havn. I onsdags kom hytterne til havnen, og vi var med for at se, hvordan de kommer til at tage sig ud på havnefronten. Det er ikke kun hobbiterne, der kan begynde at glæde sig. De nye hytter på Hundested Havn ligner godt nok en scene taget ud af Ringenes Herre, men de er skam også til os mennesker. 4 nye hobbithytter skal være en del af havnens tilbud til fastboende og turister, der godt kunne tænke sig at bruge ferien på havnekanten for den nette sum af 450 kroner per overnatning. Vi har jo snakket så meget om de her hobbithytter og det her overnatning, vi skal have her. Så i dag der er det den store dag, hvor alle kan ligesom få lov at komme og se, hvad det er, vi har at byde på. Vi har jo kigget på området her, og det her det var jo nærliggende at sætte hytterne over på det her område, sådan så folk de får den her mulighed for at sidde og kigge ud over vandet. Så det har været helt oplagt. Hvordan foregår det, hvis man skal booke en hytte? Jamen, man går ind på det, der hedder hobbithytter.dk, og der er et bookingsystem derinde, hvor man bliver guidet igennem. Og det koster 450 kroner for en overnatning heroppe. Vi sætter nogle rigtig gode bord- og bænkesæt op, og der kommer en grill til hver enkelt hytte. Så der bliver lige nogle ekstra ting og nogle blomsterkummer og noget. Det er noget, vi skal arbejde på her det næste stykke tid. Man har mulighed for at betale 150 kroner for at få gjort rent, ellers har man selv mulighed for at gøre hytten rent efter brug. Allerede nu kan vi jo mærke, at der er meget interesse for vores hytter. Det er jo lidt specielt at overnatte på den her måde. Det er jo en simpel overnatning. Vi har jo ikke alle de her fine, fornemme, fancy ting. Vi har en hytte med en seng, hvor man selv tager sin sovepose og sine dyner og puder med.